Jeg har beskæftiget mig med emnet, hvordan tagrender kan beskyttes mod tilstopning af blade og nåle i mere end 20 år. Og jeg kender alle systemer, der findes på markedet. Og jeg vil vise dig, hvorfor Dye-systemet er det bedste valg til din tagrende. Hvis et løvbeskyttelsessystem ligger lavere end forkanten af tagrenden, så bliver alt, hvad der falder fra taget med i tagrenden, liggende på denne del. Det særlige ved Dye-systemet er, at det faktisk ligger over forkanten af tagrenden og har en lidt hældning fremad. Så kan alle dele, der falder fra taget på Dye-systemet, blæses væk af vinden, simpelthen. Hvis et løvbeskyttelsessystem har en bule opad, kan små dele som blade, frø fra træer eller små grene, der blæses ned fra taget, med tiden tilstoppe hullerne ved burene, for eksempel. Derfor skal sådanne systemer jævnligt tages ud af tagrenden og rengøres. Det særlige ved Dye-systemet er, at det faktisk ligger over forkanten af tagrenden og har en lidt hældning fremad. Så kan alle dele, der falder fra taget på Dye-systemet, blæses væk af vinden. Børsten lægges simpelthen i tagrenden. De lange børster forhindrer godt nok, at bladet falder ned i tagrenden, men små dele bliver skyllet ind mellem børsterne. Derfor skal et sådant system regelmæssigt tages ud af tagrenden og rengøres. Med Dye-systemet er det anderledes. Her falder små dele og snavs, alt der er mindre end 6 mm, også gennem hullerne ned i tagrenden. Da afløbet af regnvandet i tagrenden er helt frit, skyller vandet disse små dele væk ved regn og der. Der findes mange løvbeskyttelsessystemer, ligger fladt på tagrenden. I dag monteres næsten alle tagrender med et indløbsplade. Denne indløbsplade løber foran den bageste kant af tagrenden og skal forhindre, at regnvand sprøjter foran husets facade. Hvis den bageste kant af tagrenden ikke længere er fri, kan løvbeskyttelsessystemer, der egentlig skal ligge på den bageste kant, ikke længere monteres. Det særlige ved Dye-systemet er faktisk denne bageste kantning. Med denne kantning støtter systemet sig i bunden af tagrenden. Dermed får Dye-systemet en meget god stabilitet, selv ved belastning af sne eller is. Dye-systemet kan således også monteres i tagrender med og uden indløbsplade. Hullerne i et løvbeskyttelsessystem spiller en meget vigtig rolle. Er hullerne meget store, falder mange små dele gennem hullerne ned i tagrenden. Hvis hullerne er meget små, kan de hurtigere blive tilstoppet af snavs eller små blomsterdele. Ved konstruktionen af Dye-systemet blev de bedste resultater opnået med en hudstørrelse på 6 mm. Med denne hudstørrelse falder for eksempel ahorn eller lindefrø og blomster ikke gennem hullerne ned i tagrenden. Dye-systemet har yderligere 2 geniale detaljer, der gør det så unikt. Dye-systemet har nemlig en helt usædvanlig og helt unik form på hullerne og hullerne. Når det regner, løber vandet ikke kun ind i hullerne, men også altid langs toppen af tagrendedækslet. Hulformen i Dye-systemet er faktisk sekskantet. På grund af denne perfekte form på hullet ledes regnvandet altid ind i et hul, og det er meget effektivt. Den anden geniale detalje er faktisk afrundingen ved hullerne.
På grund af de virkelig afrundede kanter ved hullerne løber vandet virkelig hurtigere af, og små dele kan ikke så let sætte sig fast i hullerne. Nu har du set, hvor perfekt DEIS-systemet er konstrueret, selv i de mindste detaljer, og hvordan det adskiller sig fra andre løvbeskyttelsessystemer. Vil du også have et pålideligt vedligeholdelsesfrit løvbeskyttelsessystem, så du endelig kan få ro på taget? Med DEIS-systemet får du et lettere og mere afslappet liv, og dermed mere tid til de gode ting i livet, faktisk.